Hej, jeg har taget en tur i Aalborg Zoologisk Have og set den nye istidsudstilling, men hvis det er okay med jer, så gider jeg altså ikke lige snakke så meget i videoen. Men jeg håber, I synes, den er god. Så går vi ind. Det jeg lige hørt af nogle dyrepasser, der lige har snakket, at det her det er en tand fra en uldhåret næsehorn. Ja, uldhåret næsehorn. Men dyrene er her ikke, så det må jo være inde i teltet. Og her har vi noget af vores forfædre. Et telt med dyreskæg. Og det er over det hele. Et hundemandstelt. Så har vi det største gevir i verden fra en gigantisk hjort, som jeg ved. Og der ser det bål. Lækkert. Men fra den gigantiske el og hjorte. Ja. Det er en klon fra en mammut. Så det står lige der. Ja, det er sgu meget fint. Og et fint lille sø, hvor hulemændene går ned og drikker vand tilbage i hulen og det der. Vi går lad os gå videre. Der er noget mere. Vores form. Nabehoved. Den står. Der er 2 sneugler. Det er nok ikke se noget. Og der er sådan derhen. Det er en tand fra en mammut. Så går vi ind. Det er det store telt. Det hele. Hej. Ui. Der er en uldhåret mammut. Shit, hvor er den fed. Nå, der bliver også nogle grave ovenpå den. Ja. Det er om det er vores forfædre, eller det er sabeltiger, der har dræbt den her uldhårede mammut. Så har vi en snehule. Hej. Sommerhuse. Dyrepølser. En lille hjort. Det var film hele? Ja, til YouTube. Ja. Et muskelloksekranie. Og en rensdyr. Og en snehavn. Så har vi den her gigantiske rensdyr igen. Eller hjort. Og en snehavn. Gigantisk hjort med det her gigantiske kranie. Ja. Man skal se fra en kæmpe hjort. Kæmpe. Alle disse underlige store dyr, de er plantet. Nogle af dem der. Andre græs, og alle andre blomster. Om vinteren vandrer Jorden, hvor det hele det er, ligger inde i Danmark. Når jeg er herovre. Hvad er det? Ting. Nej. Tindtand fra en uldhåret mammut. Fedt. Sjældent fund fra dyr.
Så er fugleliv til gengæld i min løsning. Nå ja, den her min far snakker om. Det er det eneste klovnvand, der er fundet i Danmark fra en antilope. Rodspor. På sporet af en løve. Fedt. Og derhenne, der sad sne ude. Der står her, at det her det er det eneste fundet dyr, man har fundet i Danmark af en klovn. Og det er en antilope i en eller anden slag. Indtæt. Julemændene. Dyrskab. Mutkælt. Vores gamle forfædre for første gang med dyreskin på. Det er fedt at se. Hvad er det? Er det sandt? Sådan er så hvis istiden ud. Store udstilling. Men den er ikke færdig nu. Vi skal egentlig have nyt til. Eller, ja. Hvad er det nu hedder? Ulrøde mammut. Der er det altså et spørgsmål om for eksempel lige præcis. En mand, der fortæller om de uddøde dyr. En tand, måske fra en mammut. Klovner. Det der, det er i hvert fald fra en mammuttand, tror jeg. Og så, ja. Det er et horn. Det der horn, det er fra en mammutunge. Så det her horn, eller fra en næsehorn. Uldhåret næsehorn. Ja. Ja. Og så har vi det her, som forskerne kigger i, når de finder noget. Vi kan lige prøve at se. DNA fra fortiden, det kan vi bruge til mange forskellige ting. Andet, så kan vi kigge Ja. Så prøver jeg at sige selv kigge. Jeg kan godt se noget. Undskyld, hvis I ikke lige så mig, det beklager jeg, men jeg må sgu også lige selv kigge. Så er der to kister. Men jeg tror, jeg vidste, det var det for den her spændende udstilling. En stor uldhåret mammut, et par dyr, fugle, gæstminder, fugle, vores forfædre, det hele. Så ja. Så jeg synes bare, at vi siger tak for den natur. Og har du noget, du skal sige? Nej, det tror jeg ikke, men tak fordi I så med på den her spændende istid. Jeg håber, I synes, den var flot og fantastisk. Og kom selv op og kig på den. Hej.